Her har vi så en eksponentiel sammenhæng, hvor at funktionsforskriften er y lige med b gange a x. Så kan vi finde a, som er det tal, som y ganges med, når x stiger med 1, ved at tage kvadratroden af y2 delt med y1, og oppe i roden har vi så x2 minus x1. Vi kan også finde b, som er skæringen med y-aksen, ved at sige y1 delt med a i x. Derudover kan vi finde fordobling-konstanten, som er, hvor meget man går ud af x-aksen, for at tallet på y-aksen fordobles. Og formlen for det er log i a log til 2 delt med log til a. Og så kan vi finde halveringskonstanten, som er, hvor meget man går ud af x-aksen, for at tallet på y-aksen halveres, videre til log til en halv delt med log til a. Når x vokser med 1, kan vi så beregne, hvor meget y vokser med, ved at bruge formlen parentes a minus 1 gange med 100%. Når a er større end 0 og mindre end 1, så er funktionen aftagende, som vi kan se på den her. Og når a er større end 1, så er den voksende, som her. Og når a er lige med 1, så er den konstant. Og a og b er begge positive tal, og vi kan kun finde dem i første og anden kvartil.